Okay, vi vil gerne løse opgave 64, men før vi kan begynde på den, så skal vi kende til cosinus, sinus og tangens først. De defineres alle tre ud fra enhedscirklen, og hvis vi nu afsætter en vinkel, en linje med en vinkel her, så vil vi se den skære cirkelperiferien et sted, og det er sådan, at cosinus defineres ud fra x-aksen, hvor og sinus defineres ud fra y-aksen. Så hvis den rammer her, så vil vores x-værdi så være vores cosinus, og vores y-værdi være vores sinus. Hvad med tangens? Jo, det er lidt det samme, bare hvor det er en tangent i stedet for cirkelperiferien, der bliver ramt. Så vi tegner en tangent, der tangerer med cirklen i punktet 1,0, og der hvor den her cirkel så rammer den linje vi havde tegnet, jo den y-værdi vi får der, det er så vores tangens. Så lad os gå i gang med opgaverne. Okay, vi starter med A'eren. Jo, så tager vi, skal vi isolere x her, så tager vi invers kurs på begge sider af lighedstegnet, som jeg har gjort her, og så har jeg tilføjet 2πn for at finde den fuldstændige løsning. Det kommer jeg tilbage til. Så er der subtræ her er 0,24 på begge sider af lighedstegnet, og så dividerer jeg med 3 på begge sider af lighedstegnet for at finde vores første x-værdi. Og så, men desværre har jeg så fundet begge to endnu, siden cosinus skal angive to forskellige punkter i den her cirkel. Og det kan vi se et eksempel på her, jo, den samme cosinusværdi. Så hvis vi nu havde en vinkel, som var meget større og gik hele vejen rundt om sådan en sted lige under det første punkt, så ville vi have den samme cosinusværdi. Så hvordan finder vi så det her punkt? Jo, siden de er lige store, de her to vinkler, siden cirklen er symmetrisk omkring x-aksen. Derfor kan vi bare trække Derfor kan vi bare trække den her fra 2π for at finde den anden værdi. Det er det vi gør nu. Så vi kan se at jeg har sat 2π minus vores første værdi ind her, og så isolerer jeg bare x igen, så jeg finder først differencen af de her to, så subtraherer med 0,24 på begge sider af lighedstegnet, så dividerer jeg med 3 på begge sider af lighedstegnet, og så får jeg så min anden x-værdi. Og det her, det er så den fuldstændige løsning. Og jeg havde tilføjet det her, for at angive, så det bliver lige meget hvor mange gange man går rundt om hele cirklen, fordi 2π længden, det er hele cirklens længde eller størrelse. Så hvis vi så sætter et helt tal på, eller ganger det med et vilkårligt helt tal, så vil vi se at det er alle løsninger vi så har fået på, fordi så er det lige meget hvor mange gange du går rundt om cirklen. Så går vi til toeren. Det er meget af det samme, så har vi sinus i stedet for, så tager vi arcsin på begge sider af lighedstegnet. Så siger vi 0, så får vi så det her. Men fordi sinus igen, ligesom cosinus, har det samme problem, så trækker vi den her fra pi. Og det gør vi, fordi at den aflæses på y-aksen, og det derfor kun er halvdelen af cirklen, der er relevant at arbejde med her. Og så på den måde finder jeg den der, og så har vi den fuldstændige løsning igen, hvor jeg har tilføjet 2πn. Og så går vi i gang med C'eren, hvor det så er tangens vi skal til. Jeg starter med at tage tangens, arctang her på begge sider af lighedstegnet, så det vil adderer jeg 0,87 på begge sider af lighedstegnet, så dividerer jeg med 2 på begge sider af lighedstegnet, hvor jeg så tilføjer den fuldstændige løsning her igen, hvor x er lige med 1,04 plus 2πn, hvor n så tilhører